Her står jeg i Køge. Jeg har lige hilst på et par gode gamle kollegaer fra min tidligere arbejdsplads, som også er en konkurrent. Og det er en del år siden, jeg har set dem. Og så sammenholdt med at komme ind i en flot butik her, så har det rent faktisk helt fantastisk. Prøv at se en butik, at vi har fået bygget her, når man kigger. Der står næsten en forretning i dag. Og udover det, så skal jeg møde Martin fra Lørdagsavisen Køge. Og det er god musik. Han skal ned og se vores forretning og se, hvor langt vi er nået. Så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Vi har en hel afdeling nu for Citation, som det hedder. Det er det her nye Harman Kardon, hvor du snakker til dine højtaler. Ja. Jeg har lige fået det installeret selv derhjemme. Altså, det er en teknologi, du skal vente dig til. Det skal jeg skynde mig at sige, men det er altså mega fedt. Det kommer vi jo med her i Køge. Det er meget nyt, at vi simpelthen åbner en hel afdeling nu med vinkøleskab. Okay. Så det er faktisk første gang, jeg selv ser den. Det er jo ingen hemmelighed, at Power har jo kigget meget længe på Køge. Ja. Den ligger jo meget synligt, og det er jo enormt kundevenligt i forhold til parkeringspladserne. Og så synes jeg, at området har en god logistik. På selve åbningsdagen, der forventer vi 1.000 mennesker, der står i kø for morgenstunden. Det plejer at svinge mellem 500 og 1.000. Jeg synes, når vi kommer lidt længere frem, at det, der er lagt op til, det er nogle rigtig gode åbningstilbud. Og så må vi også erkende, at området er jo et stort handelsområde. Det trækker langt fra. Vil du have mig her? Der er en åbningsdag klar, kunne jeg forstå. Det er der. Åbningsdagen bliver den 10. maj. Du bliver vildt imponeret, når du ser det. Ja. Hele den logistik, vi egentlig lægger op til. Og det plejer jo med et brag, når I åbner. Det bliver et brag, og det gør det også her i Køge.